Vi er en produktionsvirksomhed, der beskæftiger os med praktisk talt alt inden for blikkenslagernes tagfacade. Mit navn er Sebastian Byskov. Jeg har Byskov Blik sammen med min kompagnon Hans. Byskov Blik har en produktionslinje, der hedder Danrend-system. Danrend-systemet er udviklet i præfa aluminium og fås i sort, antracit og brun. Byskov Blik har valgt lige nøjagtigt at gå med præfa aluminium, fordi at det er et super godt produkt først og fremmest. Derefter er det også et produkt, der taler rigtig godt ind i tiden omkring grøn omstilling og genanvendelighed osv. Det er nok en af de bedste metaller, man kan vælge at bruge. Det er vigtigt for os, at Danrend-systemet ikke bare er flot, og det folk de vælger på grund af arkitekturen, men også på grund af, at det er miljøvenligt og slidsikkert og som sagt nemt at montere. Danrend-systemet er eksempelvis med i Danmarks første svanemærkebyggeri. Det er vi super stolte af. Samarbejdet med Byskov Blik, det foregår egentlig super nemt. Jeg bestiller de materialer, jeg skal bruge. Har jeg spørgsmål, så kan jeg altid ringe til dem og få råd og vejledning om, hvordan og hvorledes det skal være. Og så hjælper de altid med mængden, hvis jeg har problemer med det. Jeg kan 100% anbefale Byskov Blik til andre, da det altid er leveringsdygtigt på gode materialer og levering til tiden. Det, der er vigtigst for os ved nye samarbejder, er jo den gode dialog. Vi tager rigtig gerne en kop kaffe med kunden og snakker deres projekt igennem, så de føler sig trygge igennem hele processen. Vores virksomhed er bygget på at skal lave nem montering.